What up, boys and girls? Velkommen tilbage til endnu en FIFA-video. Jeg tager FIFA-video på Krause FIFA. Hvem skulle have troet, det var en ting? Yes, vi er her, som I kan se inde på skærmen. Her står vi nu, og vi skal have lavet... Well, vi skal ikke bare have lavet én draft, vi skal have lavet en masse drafts, okay? Mange drafts. Jeg vil forsøge at se, om vi kan få en 194 rated. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er overhovedet muligt. Jeg ved ikke engang, om det faktisk er skide nemt, om man faktisk måske skulle have en 195 i stedet for. Men vi ser på det. Igen, jeg skal beklage belysningen. Jeg har literally boet her i, faktisk på det tidspunkt, den her video kommer ud, er der officielt en dag til, at jeg flyttede ud, eller flyttede herind. Jeg har stadig ikke fået fucking gardiner op, men det skal siges, de er vitterligt blevet leveret i dag, hvor jeg optager den her video, så fingers crossed, det er den sidste video især med dårlig belysning. I'm so sorry. Anyways, jeg skal ikke spille mere tid, lad os bare komme i gang. Så vi kan se, at vi er inde på draft her, og jeg har en helvedes masse FIFA points, så lad os bare køre igennem dem, indtil jeg føler, at jeg ikke har lyst til at bygge draft længere. Vi starter ud, og hvad skal vi gå med herinde? 4-2 flad måske. Honestly, jeg har ikke rigtig nogen forstand på taktik eller noget som helst i det her overhovedet. Og vi starter lidt ringe ud, men vi tager en Hugo Sanchez op foran. Det gør vi sgu. Starter ud med et icon, det er sådan set okay. Og her, det ja, forhåbentlig ser vi ikke meget mere det fremadrettet i hvert fald. Jeg tænker, vi bare går efter rating generelt. Og igen, Jesus Christ, prøv at se den her belysning her. Den er helt fucked. Jeg beklager. Wow, og EA burde også beklage de her totalt forfærdelige valg. Altså, hvad foregår der? Okay, nu snakker vi. Luka Modric, Team of the Season. Ja tak. Formænd her. Og hvis vi lige gør sådan en gang, så får vi link til Di Maria også. Okay, se, det var lidt bedre. Det er mere det, jeg gerne vil se i hvert fald. Og vi tager en her, Jude Bellingham. Kan vi få det til at fungere? Det kan vi måske nok godt. Vi er nødt til at tage ham ligegyldigt ved, kan man sige. Team of the Season, så der får rating lidt op. Mere det tak. Gå ned til forsvaret. Venstre bakken. Goddammit. Time out. Jeg afbrød lige en gang. Mine damer og herrer. What's up? Jeg skal selvfølgelig lige fortælle jer om min nydelige, meget flotte, super lækre, smukke, sexy. Okay, sorry. Nu skal jeg nok stoppe. Jeg skal fortælle om min sponsor, Eneba.com. Ja, tak. Mine damer og herrer. Det er der, jeg køber alt fra, når jeg skal have spil online, når jeg skal have PlayStation Plus, når jeg skal have PlayStation, altså pengene på PlayStation Store, jeg skal have FIFA Points, you know the thing. Så ja, skud til dem, selvfølgelig betaler sponsoreret indslag i det her. Jeg vil bare gerne lige vise jer det frem en gang her, hvad jeg plejer at gøre. Eneba.com, I kan finde alt, om det er til PlayStation, Xbox, computer, you name it, de har det hele derinde, til Fortnite, til FIFA, til Minecraft, alting, Dead Island, som I kan se herude, Farming Simulator, hvis I er til sådan noget, sindssyge mennesker. Så ja, det jeg plejer at gøre, det er at gå ind her på Giftcards, PSN Giftcards, og I kan se, der er den her 400 kroners wallet top-up, så du får 400 kroner ind på din wallet, du betaler 50,39 euro, hvor mange penge er det, spørger jeg nok Kraus, well, det er 374 kroner. Så ja, som I kan se, det er 25 kroner gratis. Ja, hurtig hovedregning der. Så det bliver lidt gratis penge. 100% trusted enable.com. Selvfølgelig, ellers ville jeg aldrig nogensinde drømme om at reklamere for det. Jeg har handlet derinde flere gange, og jeg har aldrig haft problemer. Så jeg kan stærkt anbefale det. Så tjek dem ud. Link ned i beskrivelsen. Og selvfølgelig, lad os bare komme videre med draften. Okay, en Van Dijk. Ved du hvad? Nej, jeg skulle lige til at sige, at han linker op med Bellingham. Det gør han sgu da ikke engang. Van Dijk er ikke fra England. Jeg er fucking dum, men vi tager vel alligevel, gør vi ikke det? Eller skal vi måske gå efter en Mings for at få linket? Det er måske faktisk det sikreste valg. Nej, ved du, vi tager Van Dijk, det er vi nødt til. Vi er nødt til at få den rating op, og så må vi se på kemien bagefter i hvert fald. Her får vi en Cannavaro, ja tak. Sådan der, nu kører det. Igen, fantastisk med de her icons her, vi får ind. Kan vi fortsætte på højre bakken? Come on. Ikke rigtigt. Okay. Hugo Lloris, eller hvad? Jeg ved ikke engang, hvad det her for et kort. Foot anfører. Jeg har aldrig nogensinde hørt den her promotion her før. Man kan se, at jeg ikke har rørt FIFA lang tid, det gør. Det er det startelveren, så det ser ikke lovende ud. Lad os være ærlige omkring det. Eller måske noget her? Ja, ved du hvad? Cordoba? Kunne det ikke godt fungere? Hvad med en Dani Alves? Der må være et eller andet her, man kan gøre. Jeg tror det lige før, vi går med Dani Alves faktisk. Hvis vi nu smækker ham derind. Ja, ved du hvad? Nej. Det var faktisk ikke særlig godt. Det var faktisk ikke særlig godt overhovedet. Well, it is what it is. Her måske Marcus Rashford? Sure enough. England, der har vi den. Endelig. Finally. Tag ham ind på venstre midt. Får linket med, Jude Bellingham. Og hvad hvis vi smider? Well, vi får ikke højere kemi, men vi får langt højere rating. Så lad os bare gøre det anyway. Så rating er på 92. Vi mangler sindssygt meget kemi. Det ser ikke så godt ud, men lad os få gjort det færdigt. Er der noget her måske? Berardi? Kunne man ikke godt? Eller hvad? Det ved jeg så heller ikke.
Det er mange forskellige ligaer, jeg får ind her i hvert fald. Hvad hvis vi gør sådan der? Det giver lidt højere rating, eller kemi faktisk. Også fordi vi får fuld kemi til Cuadrado, men stadig der er lang, lang vej. Vi kan gøre sådan her. Yes. Ja. 4-4 kemi. 4-4 kemi, det kan der også noget. Og igen, masser af højere rating spillere. Oh, ved du, eller Reina faktisk giver jo teknisk set kemi til Bellingham. Kunne man ikke godt snuppe ham? Smæk ham? Heroppe i stedet for Ekambi, bytte rundt på de to. Det giver 83 kemi. I mean, det er stadig ikke super godt faktisk overhovedet, faktisk på ingen som helst måde. What the fuck? Nå, vi er tre spillere tilbage. Første her, ja, det bliver ikke meget bedre end det der. To spillere igen. Jeg har svært ved at se, hvordan vi på nogen som helst kommer i nærheden af noget godt her, men vi kunne måske godt få en salarien alligevel, og så alligevel det, ja. Der mangler bare kemi, og rating var der nok heller ikke i forvejen, og det bliver det så også lige slået fast her. Rating er der i hvert fald overhovedet ikke tæt på. Jesus. Hvis vi nu tager England her, kigger på holdet her, ja, jeg ved ikke engang, jeg skal spille tid på at prøve at sætte det op. Man kunne sikkert godt gøre et eller andet, så man fik lidt bedre kemi, men vi kommer ikke til at være i nærheden af 100 kemi. Der er simpelthen for mange døde links rundt omkring. Vi har ikke nogen venstreback heller, i hvert fald ikke nogen venstreback, der giver noget god kemi. Så ja, ved du hvad? Well, we go again. Andet forsøg. Den her gang, noget der måske ikke har så mange links. Kunne det her ikke fungere? Eller en 4-3-2-1? Måske en 4-3-2-1 faktisk ikke kunne være helt dum. Vi prøver at gå med den. Og første spiller, vi vælger, er bare ikke særlig god overhovedet. Men lad os skumme en Paul Pogba måske. Jeg håber, vi kan køre noget Premier League. Jeg ved ikke, om Canales havde været bedre. Problemet er bare, at hans position passer overhovedet ikke ind. Og det her ratings passer overhovedet ikke ind. Altså det er en 194 vi går efter. Det er meget meget flabet. Meget flabet faktisk, at de vælger at smide de her 75'er i hovedet på os. Det synes jeg godt nok. Okay, here we go. Let's go. Timo Werner, 96. Vi skal have en masse af de her shapeshifters her. Let's be honest, det er dem der carry de her hold her, fordi de er så high rated i forhold til alle de andre. Så en Timo Werner, god start. At få ind op på angreb, så det er højt at flyve, dybt at falde direkte. Altså Sebastian Allaire, selvfølgelig tanker gud til ham. Håber han bare smadrer kraft lige i ansigtet. Så ja, selvfølgelig tanker gud til ham og hans pårørende. Anyways, vi skal have valgt en spiller, og well, der er intet godt her overhovedet, så whatever. Lad os bare fortsætte. Venstre kanten, here we fucking go. Come on, man. Ribery, let's go. 98. Kan vi få ham linket ind? Det ved jeg ikke. Men er han højt rated? Hell fuck yeah, han er højt rated. Vi har faktisk allerede et fransk link med Paul Pogba, så det er faktisk en okay start. Han kan linke op til begge vores spillere der. Lad os tage den sidste midtbanespiller her, og jeg håber lidt på igen. Den der Lucas Paqueta, jeg troede faktisk lige, at der var den franske. Jeg troede lige, at det var fra den franske liga. I'm sorry, det er han ikke engang. Så er det jo faktisk totalt åndssvagt. Nå, skal vi så her gå med den klassiske, måske noget kemi, for det var det, der folk gør lidt op før. Det kunne faktisk godt være et shout, men det er bare 86 er så lavt rated, at så kommer vi jo ikke i nærheden af 94. Så jeg tror, vi tager en Lucas Paqueta faktisk. Hopper ned til forsvaret. Vi får en Pereira. Hvis vi kører det her CAA, hvis vi fik en center midt fra CAA, så kan vi godt køre CAA over en side, så jeg tror faktisk, det fungerer. Van Dijk også her. Ja tak. Get the fuck in my team. Centerback. Vi har faktisk fået nogle fornuftige nok spillere her. Det her er en lille smule, et lille bitte L, men hvad kan vi overhovedet gøre? Hvis vi nu tager en Bonucci og gør sådan her engang, burde hjælpe lidt på kemien, lige for Pogba herovre. Nej, det gør faktisk ikke nogen forskel. Jeg glemte i Bournemouth, teknisk set ikke er Premier League, fordi de var ikke i Premier League, da det her spil kom ud. For fuck's sake. Jeg troede faktisk lige, han linkede op Lewis Cook. Det gør han så ikke engang. Det gør ham, at gang. Nej, ved du hvad? Jo, det gør han faktisk. Tag mig lige at linke op. Men kun med han linker op med Lewis Cook, som er kig på holdet. Han er nok den første spiller, der bliver smidt på porten. Så Klaus måske? Heller ikke meget bedre. Og så alligevel, nej. Ved du hvad? Vi tager en Reece James. Ja, fuck det. Han giver mest kemi. Men goddamn, igen sejler det. Det er bare sådan lidt over det hele, det her hold her. Og keeperen hjælper på ingen måde på det overhovedet. Til stikken her måske, eller hvad? Nej, ved du hvad? Jeg glemte lige, at jeg ikke valgte. Jeg valgte ikke ham centerbacken før, der var fra La Liga. Jeg kan ikke huske, hvordan det var nu. Jeg havde muligheden for at vælge en La Liga centerback før. Så det hjælper os faktisk overhovedet ikke. Så det er faktisk den der lort. Okay, ved du hvad? Tio Hernandez, 95, op på centermidten. Han er ikke en centermidt, men han giver meget bedre kemi end Paqueta gjorde. Er der noget her, Ødegaard? Ved du hvad, jeg troede faktisk, han var meget højere rating. Well, han har højere rating end Lewis Cook, men jeg har lige fået Bruno Fernandes før, som jeg satte ind, så det hjælper faktisk ikke det hele store. Goddammit.
Ja, jeg havde lige håbet. Han er selvfølgelig en højere rating end Bono, så det er stadig en opgradering, men ikke lige man havde håbet på. Vidic fik jeg før kommer ind og hjælper på lidt kemi hernede også, men vi er stadig meget, meget langt fra. Det vi egentlig bare mangler, det er selvfølgelig en angriber. Så har vi i hvert fald mere eller mindre kemien på plads, sådan næsten i hvert fald. Så hvis vi nu lige kunne finde fat på sådan en, jeg ved bare ikke, hvilken angriber skulle kunne hjælpe på det her, udover et Icon selvfølgelig. Det er måske bare et Icon, vi skal have fat i. Så det vil være nice, hvis I ikke gad at give os et Icon, kan man sige. Vi kan tage en Ollie Watkins måske til at starte med, så han kan linke op med Timo Werner. Det er en start. Eller hvad? Milito? Nej, hvad? Nej, vent. Det er Heroes. Er det ikke noget med, det kun er deres liga? Heroes linker ikke op med alle spiller, right, ligesom Icons gør. Jeg troede fandme lige, det havde været fantastisk ellers. Vi tager ham selvfølgelig nok bare alligevel på grund af rating, men god damn, skal vi se. Ja, jeg troede fandme, jeg blev lige så high i et sekund, så var jeg på toppen. Og så ned til jorden igen, og igen her langt, langt ned til jorden. Mine damer og herrer, vi har en spiller tilbage. Det ser sort ud. Vi skal have et Icon. Kom med det. Det var bare ikke rigtigt et Icon. Overhovedet ikke på nogen som helst måde, faktisk. Vi var ikke engang i nærheden. Ja, så igen, lidt ligegyldigt hvad vi vælger her, og nok også lidt ligegyldigt at forsøge at få det her op på højere kemi, fordi igen, er det kemien, der er sådan rimelig meget fucker os. Testikken vil smide ind for lidt højere rating, men vi er faktisk ikke engang rigtig tæt på. Vi er faktisk ikke engang rigtig tæt på. Og bare lige for at slå det fast en gang, 186 igen, vi er så langt fra. Altså jeg havde tænkt, det var sådan, vi fik noget 193, som man tænkte, man var i det mindste tæt på. Bro, altså, der er så lang vej her. Nå, man kan sige, vi har haft to forsøg. Ingen af dem var i nærheden af at være gode, så I ved, man siger, tredje gang er lykkens gang. Lad os se, om det er sandt. Vi starter ud. Vi får en Hugo Sanchez på det første valg. Det jeg er lidt irriteret over på det her draft, det er, at der var ikke nogen gode formationer at vælge mellem overhovedet. Så vi er simpelthen gået med en femmand, så jeg tager, lad os se, om vi kan være en rotte. Om det kan hjælpe os lidt. Så er der i hvert fald fornuftigt ud. Clint Dempsey er sgu egentlig også en okay start her. Også fordi, som sagt, altså igen, det her shapeshifters, han er fra Premier League. Nem at link op, så decent start indtil videre. Højre kanten, okay, nu snakker vi. Nu fucking snakker vi. Se lige et dyrt lige et angreb, okay? Det her, det går galt. Nu hopper vi ned på center midt, og husk på, at de her spillere skal link op til basically fucking hele holdet. Prøv at se, hvor mange links der er på center midt. Det er en god start at få det linket ind. Han har det her link til Dina Thale også på grund af ligaen, så vi starter egentlig fornuftigt nok ud. Næste center midt. Og det er så her, det går ned. God damn, ja, ved du hvad, Martin Ødegaard er faktisk ikke helt dum alligevel. Han linker op med Clint Dempsey. Vi tager ham, det kunne have været meget værre. Let's be honest, vi har set, hvordan det gik i de første to drafts, bro. Jeg burde faktisk ikke klage overhovedet. Vi fortsætter. Pereira her havde været fantastisk op på den modsatte side. På grund af linket til Di Natale. Jeg tror, vi tager ham alligevel. Gør vi ikke det? Eller er det et sats? Skulle man tage Robertson, bare fordi det er det sikre valg? Jeg føler egentlig godt, at vi kan komme ved Ferreira, men også bare alligevel, det er sgu et sats. Det er eddermame et sats. Spørgsmålet er, om man skal tage det sats, eller om man bare skal gå med Robo. Jeg føler, vi går med Ferreira YOLO fuldstændig her. Det kan være, det var et elendigt valg. Det må tiden vise. Vi skal have valgt en centerback. Kun det passer bare ikke rigtig ind på holdet, men vi tager ham selvfølgelig. Det kunne jo være. Det var lidt et dårligt attempt på et pun. Vi fortsætter. Hold da kæft, hvorfor ligner de her to spillere sådan nogle dørvagter? Det er bare dig, der skal ind på klubben klokken lort om natten, og de står og spørger dig om ID, og du tænker, yes, jeg tror bare, jeg går igen. What the fuck? Akanji. Igen. Fantastisk. Vi får ham. Han er franskmand, så han linker til kun det, hvis vi lige gør sådan her engang. Og hvis vi får Pereira herover, vi kan selvfølgelig sige, nu sorry, jeg har ikke valgt en højre bak. Vi tager en højre bak, og Oh my god, nogen valg. Fuck, nogen valg. Vi får Cordoba, dude. Hero shapeshifter. Oh my god, nu fortrøder jeg faktisk virkelig meget, at jeg ikke tog Robo, fordi vi har ikke brug for at smide Pereira herover alligevel. Oh my days, dude. Oh my god, okay, dyrk lige det her holdet. Det er det, jeg vil se. En masse shapeshifters. Okay. Kan det lade sig gøre nu måske? Der er noget potential her. Der er virkelig noget potential. Vi skal være den keeps. Og for femte gang i det her draft her, eller sådan noget, hvilket er imponerende, for jeg har kun lavet tre drafts, så dukker Kevin Trapp op. Altså, vi tager ham selvfølgelig. Ja, vi har ikke andre muligheder. Se, det her. Nu snakker vi. Okay. Vi får en Alisson. Jeg ved bare ikke, om vi kan få ham ind, eller om vi skal tage det sikre valg og gå med en Manjan. Jeg tror, vi tager Manjan her. Ikke flere chancer. Vi får ham ind. Han ligger op til hvad hedder det, alle tre centerbacks, så det giver god mening. Rating selvfølgelig mangler bare lidt, men prøv at se. Nu er vi oppe på næsten de der 193, så det er en okay start. Okay, start. Vi får en Maldini. Oh my fuck.
fucking days, dude. Okay, it is fucking on. Vi tager ham, smider ham ind i stedet for whatever ham her, han hedder, ham her, dørmanden her. Og, okay, først og fremmest, kan vi lige hurtigt appreciate den der start, eller hvad der er. Hvis vi bare lige får en decent centerman i stedet for Ødegaards, så er vi der jo næsten. Selvfølgelig rating på Manjan er også lidt et L, men oh my god, dude. Det vil være fantastisk, det her. Okay, vi får en Robo her, som faktisk godt kunne fungere. Vi får muligheden for at vælge ham igen. Den her gang får vi hans højere rated inform, så det er faktisk måske ikke helt dumt. Man kan sige, at kemi er sådan set lidt ligegyldigt, for vi havde 100 kemi i forvejen, så måske vi bare lige venter med det. Men nu har vi muligheden, hvis det er det, der mangler. Tag den næste spiller, og det var bare ikke noget godt, det her. En Bruno. Bruno Fernandes. Vi tager ham selvfølgelig. Oh my god, vi fortsætter. Vi fortsætter, dude. Nej, hvor er det sygt, det her. Hvorfor er Madison ikke CM? Hvorfor skal han have ændret position på det her kort? Well, det hedder en shapeshifter. Det er lidt over det hele pointen. Men stadigvæk, oh my god, han har været en fornøjelse at få ind. Vi tager ham selvfølgelig alligevel, men fuck, hvor havde det været sygt at kunne smide ham ind i stedet for Bruno der. God damn, jeg føler, at det her, det skal være nu, hvis vi skal gøre det. Well, glem hvad jeg sagde, jeg jinxede lige mig selv der. Oh my god, og nu, det er så nu, vi får alle de dårlige spillere ud på ja, reservebænken her. Det bliver bare ikke bedre at gøre det. Vi mangler 3 spillere. Jeg kan ikke se, hvordan det skulle gå op det her, men ja, Di Maria er en god start, men vi mangler bare højere, der spiller. Stik os en eller anden fuldstændig sindssyg 95 rated her eller sådan noget. Please, EA. Sidste spiller, god damn, er det nu? Det er bare ikke nu. Fuck, laver du sjov? Det startede så godt ud, og nu er vi her. Fuck sake. Og det værste er, at jeg kan skifte lidt af de her, jeg kan skifte de her to ind. Jeg kan få Pogba ind også i stedet for... Well, ja, vi får 193. Vi har de her to 4-4-rated spillere, der trækker sådan noget. Det er simpelthen de her to 4-4-rated spillere. Renan Lodi og Martin Ødegaard. Det er virkelig en skam. Det er virkelig, virkelig en skam. Ja, ligegyldigt hvad, så tror jeg, vi er finished her. Ved du hvad? 193, det er eddermame et fornuftigt forsøg. Alting taget i betragtning. Her der kørte det virkelig. Altså, det var bare spiller efter spiller, specielt da vi altså, havde startelveren. Vi kom lidt ned på bænken, det gik lidt ned ad bakke, det var stadigvæk decent. Og så kom vi herud på reservebænken, og så fik vi bare vitterligt de her tre spillere. Davis, Diaby og Boyata, alle tre fik jeg blandt de sidste 5 picks. Det var der, det gik totalt ned. Det var der, de her tre skulle have været 95 rated spillere. Så kunne vi smide dem ind på bænken i stedet for Ødegaard og Renan Lodi. Måske lige en keeper i stedet for Manjan, og så havde den simpelthen været der på overvej, for eksempel hvis vi havde haft... Hvis vi havde haft Alisson, jeg kunne have taget i stedet for Manjan. Igen, vi kunne ikke have fået ham ind, fordi jeg havde ikke Ray eller kemien til det overhovedet. Men på en eller anden måde, hvis man kunne få det til at fungere, det havde været sygt, så tror jeg fandme, at jeg havde været der. I hvert fald et rigtig godt forsøg, alting taget i betragtning. 193, det var tæt på, en rating fra at opnå det. Og når man kigger på holdet, ser det også bare insane ud. Så ja, bænken er også decent, men... It is what it is. Det var tæt på. Virkelig en skam, men sådan er det. Det bliver også mit sidste forsøg for i dag. Jeg vil gerne have, at vi havde den her banger, og det føler jeg, at den sidste blev her. Det var lige den sidste, der manglede, men jeg fik i hvert fald pulsen kom op at køre. Det blev et rimelig godt forsøg alligevel. Jeg følte, jeg var tæt på, og det var egentlig bare det, jeg gerne ville have. Så ja, mine damer og herrer, det var for den her 194, hvad hedder det, draft challenge. Hvis det ikke er noget, I kunne tænke jer at se, at jeg lavede noget mere. Så lad mig høre omkring det nede i kommentarfeltet. Jeg har en masse points, der egentlig bare skal bruges. Jeg kan selvfølgelig også tage dem med over til FIFA 23, men jeg vil egentlig bare gerne have skudt dem af her, FIFA 22, så det kunne være, at jeg lavede et par flere af de her challenges her, hvis jeg havde lyst. Så lad mig høre, om det er noget, I gerne vil se. Andet er der ikke at sige, mine damer og herrer, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen, hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den, subscribe til FIFA mere, og vi ses!